Mogens. Mogens. Kan jeg få noget make-up herovre? Hvad fuck er... Goddag. I dag skal vi interviewe en mand her. Det er Alex Fledermausen. I dag er vi kommet ned på Farum Festivalen. Der var vi også i går. Men i dag skal vi ikke interviewe Yrsa nede fra urteforhandleren. Vi skal derimod interviewe denne mand, som er Farum-veteran. Farum-veteran. Hvor længe tid har du været her på festivalen, siden du kalder dig selv en veteran? Ja. Goddag du. Goddag. Jeg ved ikke. Jeg har været her efter 22 år. 22 år. Det tror jeg fandme ikke på. Hvordan kan det være? Fordi jeg... Ej, okay, undskyld. Hvad er dit navn? Saks Helleflynder. Goddag, Du Saks. står for med de her pigepas her. Det er selv fået. Det er mig. Det er blot. Det er mig. Saks Helleflynder hedder han. Junkie kalder du ham. Ulækker kalder du ham. Hold kæft, den stak, mand. Fy for helvede, mand. Prøv nu at høre her, din taber. Hvem er du, og hvor kommer du fra? Nu bliver du nødt til at stoppe der.